Hej kryptofans, jeg glæder mig til at dele nogle fantastiske nyheder om en enestående handelsplatform, der virkelig har gjort indtryk for nylig. Sørg for at abonnere og aktivere klokken, så du ikke går glip af mine kommende kryptoopdateringer. Lad os dykke ned i det. Vi er alle klar over, at kryptohandel kan være overvældende. Markederne hviler aldrig, der er et hav af mønter, og det kan være en udfordring at følge med, især som nybegynder. Men jeg har fundet den ideelle løsning. Denne e-handelsassistent er en sand spilskifter. Det er som at have din egen kryptomentor, som hjælper dig med at finjustere strategier og få enestående indsigter. Det bedste er, at du kan komme i gang med det samme. Platformen har 300 gratis registreringspladser, men de bliver hurtigt taget. Det officielle link er i beskrivelsen nedenfor. Sikr din plads nu og bliv hængende for at opdage de banebrydende funktioner. Hvad gør så denne i-platform speciel? Den er utrolig brugervenlig med et elegant, webbaseret interface, der virker på enhver enhed. Men udseendet er ikke alt. Botten anvender avancerede algoritmer til at analysere markeder, spotte trends og levere detaljerede analyser for at optimere din handel. Den tilpasser sig dit niveau, uanset om du er nybegynder eller ekspert. Indstillingerne er fuldt tilpasselige, og du kan teste risikofrit i demotilstand, før du handler live. Den understøtter alle de store kryptovalutaer, du holder af: Bitcoin, Ethereum, Ripple, du nævner det. At oprette en konto er super nemt. Gå til hjemmesiden, indtast dine oplysninger, det tager cirka 2 minutter. Indbetal minimum 1.700 danske kroner for at finansiere din konto, så er du klar til at starte. Ingen gebyr for ind- eller udbetalinger, fuld kontrol over dine midler, topkvalitetskryptering og fleksible betalingsmetoder, debit, kredit, krypto, du bestemmer. En venlig advarsel, som med et hver populær værktøj laver svindlere falske kopier for at snyde dig for dine penge. Lad dig ikke narre af disse. Den eneste legitime kilde er den officielle hjemmeside, og jeg har inkluderet linket i beskrivelsen. Brug kun det link. Når du er sat op, indstil botten til det ønskede assistanceniveau og lad den gøre sit arbejde, analysere markeder og foretage handler for at give dig en stor fordel. Denne platform er en komplet spilskifter for alle fra nybegyndere til erfarne eksperter. Så venner, klar til at tjene nogle seriøse penge? Klik på linket i beskrivelsen og begynd at handle nu. Smid en kommentar, hvis du har spørgsmål, tryk på like og forbered dig på at se de imponerende gevinster strømme indisk. Tak fordi du så med, og vi ses i næste video. Bliv hængende, farvel.